This one's for the obsessed. A training machine built for cyclists by cyclists. The goal: blur the line between virtual and reality. And this is the result. Kicker Bike. A complete training system designed to recreate what you experience on your outdoor bike. You're fit. Your kit. Your set. Your rides. All built on everything we've learned since we launched our first revolutionary creation. Måske Morten Andersen, han har en vattelbit i 20 minutter, så synes han kører med. Ham har jeg selv taget ud med. Ja, han kørte rimelig hårdt sidste torsdag. Ja, jamen det gjorde han også mod mig for i sådan. Nå, goddag ude på streamen, eller god aften, og velkommen til. I dag er det Fusion Poloquick Winter Spring Series, eller COP. Vi har 5 minutter til start. Vi skal lige prøve at se noget her. Det er nok top the fuck elite af B, der stiller op i dag. Prøv at se, jeg er ikke engang i top 20 på den ranking der. Er mit navn på listen, du viser det nu, fordi det kunne være ret fedt, hvis det var. Jeg kører jo ingen løb, så jeg ja, Christian ligger, hvad, top 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, så du er en af dem, du ligger over nem nu. Jeg ligger helt nede i bunden. Nå, det bliver vildt. Hvis når det ikke. Ja, vi er på Discord. Morten Andersen siger, at han aldrig kører hårdt. Det var noget, så hører jeg sagde. Han kører i hvert fald hårdt længe. Ja, vi kører med åben Discord. Op foran, der kan I se, hvem der snakker lige nu, er det mig. Når de andre gutter snakker lige nu, har vi Bjerring, Jessen, Hans Andersen, Jakob, Niels og Nim. Sådan er det, du deler os med. Det er åbenbart. Moin moin, har I mug i øjnene? Bjerring, han laver en bjørn fra start. Tak for liket. Stefan, Morten og Kurt. Welcome. I dag har vi også front of race cam. Får vi brug for. Jeg skal lige have rettet på noget her, kan jeg se. Ikke sådan valgt i. Kameravinkler. Hvad skal vi regne med, at det kommer til at tage tid? Jamen. Ja, det er 7 minutter over 9. Nå. Okay. Hvad siger du nem? Så ved I det. 7 minutter over 9. Der er vi færdige. Eller der er du i mål, fordi det er kongeudbrud. Der er vi færdige. Der har Claus lige taget. Nej. Jamen, tager I længe før, færdig mig. Vel, og uanset hvad der sker, så kører vi jo færdig. Åh, pas nu på. Selvfølgelig kører vi færdig. Både Jakob og Robert Kvistgaard. Bare søn. Der er nogen, der skriver, at de er verdensborger, så der er noget flere over noget. Hvad er det? Pas for dem, Hepper. Tak for follow, Emil. Velkommen til. Peter Madsen har liket streamen og sidder i feltet, synes jeg. Så velkommen tilbage til B. Så, der var nogen, vi sagde noget. Nu er det. En, der har det baggrundsbog, det er Jakob. Er det Jakob Kvistgaard?
Instituttet og have far til at investere i en ny mikrofon, den tror jeg. Men fedt, du er med. Uanset, så kan du altid lytte. Åh oh, nej, Smed er det ikke ham, der kører udbrud hele tiden? Jo jo, Christoffer Smed er også med på stregen. Fiskår, Funk, Nim, Jessen, Årslev, Andersen, Hvidsten, Klein, det er alle sammen nogen. Jul, Vibeke, Andersson. Det er alle sammen nogen, I kender. Og det er ikke for at sidde nede bagerst. Der er 12, vi siger, der er 50% chance for distance bug i aften. Enten er der, eller så er der ikke. Og hvad er det? Karsten, der er bare sådan lyden der. Jamen, vi starter bare, vi slutter bare kl. 21.20, så. Så det er tidsbokker, ikke distancebokker. Ja, det er DBR-banden, der er stillet op i dag hjemme. Det mangler overgård i hvert fald. Bosgård. Bastholm. Ja, der er mange, mange. Men nogle af os er her. Vissing. Afsluttede jo sæt af alle. Ja, for helvede. Yes, også Vissing. Vi afsluttede sæt af alle i tirsdags. Så nu er sæsonen jo ved at være en lille smule på held. Som man siger. Hvorfor vil den ikke skifte det rigtige kamera? Så er der snart afgang. Det er ikke lige mere, det er rigtig jul for, ikke? Så kører vi. Jeg har bare de selvlysende på. Det er fint. God tur, gutter. God tur. Så er det godt klar over, at det er et løb på 70 km det her. 68. Ja, lad os håbe, de er det. Håber, det var forkert. Der var en, der har fået sat på et enkeltstartcykel. Jeg har noget watching talk, kan jeg se. Nå, jeg må fjerne, så vi ikke kan se navnet, når den står helt her. Jeg håber, at her er målstreg. Ja. Det er normalt, ja. Det er værd at huske i hvert fald. Ja, så vi ikke bliver skyld igen. Høj, kæft, Svind. Det er Sonne, der er på TTT-cyklen, men han skiftede i boksen, så. Det er bare Apple TV-bok. Vi har lige kørt 900 meter, og Hvidsting er ikke kørt endnu. Der er noget galt. Tror jeg, han er syg. Dårlig ben. Trængt i morges. Ej, han spiller bare det oppe på bakken. Jamen, du er klar til at stikke efter ham, så? Er det lige tidligt nok, er det ikke fast? Du er måske ikke engang begyndt at kæde dig på det tidspunkt. Og jeg overvejte det lige kort eller hvad, men det føles som om vi kører med det der Pack Dynamics 4, men det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Ja, jeg er kæmpe fan af det. Det er så sjovt. Ja, det er fandme godt. I små felter. Ja, jeg kørte ind på, hvor vi var 30 eller sådan noget. Ja, måske. Og vi holdt igennem et udbrud. Det var sjovt.
og man kunne simpelthen blive sat fra gruppen og komme op igen og sådan noget, fordi hvis det farten går i, så går farten af. Og sådan. Andersen og Vibæk, de ligger og hygger noget deri. Kommer det er jo til, når de kører frem. Ja. Kan du bare sidde på hjulet af dem. Ja, kan være super tørt, men der kommer den der stejle bakke lige om lidt. Ja. Hvis Hvidsten sidder oppe i fronten der, og nu tager han ned igen. Ja, så lad ikke tage fejl af Niels Ure der, han kan også... Skal vi lige ryste posen lidt? For held, det er tidligt. Klar, hvor langt der er hjem? Det skal nok være nu. Der skal nok være nogen, der gør det. Ja, det er. Jeg skal fredagsbar i morgen, så... Skal hjem og tidlig i seng. Jul kører! Yes, har du lagt mærke til, hvad hjelm vi kører med alle sammen? Ja, jeg har også en indebrændthed, jeg skal med. I kan jo nå at blive disket endnu, ja. Nå, jeg puster mig selv. Fuck ja. Åh, det er det. Vi har fældet det, de to. Ja. Hvor hurtigt. Hvis den er kørt. Nemlig. Kun bridge, hvis I kan slå hullet, drenge. Ellers slipper I bare feltet med. Og Andersen. Status quo.
Jeg snakker Claus, Heather, Tom, Nick. Velkommen til. Var der point også, eller hvad? Nej. Det er linjeløb, som Tolbyt elsker det. Ikke alle de sprinter der. Jeg har faktisk super tokkes her. Nogle steder der. Og op igen. Hvem røg af? Det var Peter. Kom igen, Peter. Johnny, Stage, Per, Flemming, velkommen til, gutter. Fedt, I ser med. Fusion. Winter Spring Cup. Men nok det hårdeste danske besatte felt. Jeg har længere kørt i. Hårde gutter. Det bliver rigtig hårdt. Feltet allerede. Revet over. Med en 39. Cirka en tredjedel er smuttet. Første gang på bakken. Vi har pakket perimeter. Og den er ulækker. Mange små højdemeter. Hister her, når vi når i mål. Og vi kørt, hvad? 1000? 900 højdemeter. 100.000. Right on, boys. Så er der sgu stjerner. Så er der sgu stjerner på tak stage. Tak for, at I støtter streaming. Tak for det. Sniger for nimmel. Præcis. Jeg glæder dig, at jeg giver med det samme, ja. Kører lige med her, og så bakker vi af. Ja, han slap. Nu kommer Smed kommer op til dig. Jones slap. Så er det afgang. Ja. Ah, kommer lige ind igennem nu. Hvem er det? Vibeck kommer igennem. Hvidsten kører med. Ja, svar. Ja, vi skal en mere med. Jørgen Hirsen. Stærk drenge. Bare marker ham af. Ja, hug så til. Hug til. Skal vi andre bare sidde bag os, de forreste her, lad dem føre det ind? Nej, der er ikke rigtig noget hul længere. Nej. Jeg bliver kørt kontrat over den der op til mål. God idé. Hvis I er heldige, så kommer jeg også med svunge på.
Det her bliver en ledespurt efter 70 km. Indtil videre passer det med laps og målbaner. Har vi nogen med ude foran? Nelsen med. Ja, bare kør. Hvem er mere derude? Hvidestenerne. Optagens julenelse, hvis du skal. Men er det jul eller Vibe, der kører os? Jul kører. Jamen, det er rigtigt, Bjerg. Det er Vibeck, tror jeg. Ja. Den koster den der, hvis han lukker den. Det er nemlig rigtig op på hjul af ham, Jesper. Kommer snart en KST 100. Kom nu, Jesper. Op på hjul. Sådan. Nu er den farlig. Det er selvfølgelig 3. Må du gerne tage føringen. Vi sidder bare på dæk derop. Åh. Falder ikke, så ej, men jul og hvidsten bliver så stærke. Ja, vi sidder, der sidder 3 debærer, nu skal der altså opføres. Kom så, kan man godt. Se om I ikke kan få jul og hvidsten med os. Til at tage føringen. Nu må vi stadig prøve at køre væk her, lige hjemme bakken. Ja, det er en dødsejler. Ja, han finder en i hvert fald. Han får gået færdig nok i hvert fald. Så meningen nok. Du er super, tak, ja. Hej Nicolaj, velkommen til. Bare se, hvor hurtigt sådan et felt det ruller der. Det vil man. Er I sgu nødt til at hugge tæt på bakken her? Ellers så bliver det lukket med det samme. Ja, det gør det. Der bliver ikke givet op da. Ja, de heller ikke. Ja, og nogen af de stærke. Ja.
Sådan, Nim. Sådan. Jeg er sådan op til lige at trykke på. Kom ind. Hammertyk. Høj til i hvert fald sådan. Her er så Claus. Ja, skal nok. Tak for sjære, Claus. Tak for dig, Joachim. Steffen, velkommen til, gutter. Jeg har lige en hård en af dem her. Føler mig også tyk. For helvede. Hilsen kører. Igen. Så vi har det hårdt, så kører den. Jeg sidder lige nu. Bare lad ham sidde, så. Hvis der kommer en, I kan se på hjul af, føre med, så kør med. Så I kommer gratis derop. For helvede, Tolpe. For dårligt. Du har både glemt like og stjerner. Sådan. Right on, boys. Så er der sgu stjerner. Tak for, at I støtter streamen. Ja, det er lækkert. Får han 10, skal jeg nok føre. Bare ned bag. Kom op bagfra nu. Rasmussen. Vi ruller så meget hurtigt. Right on, boys. Så er der sgu stjerner. Ja, Jeppe. 10 stjerner. Tak for, at I støtter streamen. Det var da også mindste prisen. Right on, boys. Så er der sgu stjerner. Tak for dem. Tak for, at I støtter streamen. Nikolaj. Lække Mads. Sebastian, velkommen til. Hver gang han gør det, det er at miste en tændstik. Men til gengæld bliver han også bare stærkere til næste liv. Det er rigtig tål med. Så jeg skal sætte den op til minimum 100. Ja, der er status på.
Ja, så skal der bare draftes. Han har jo ret til at smide. Hvis ikke vi får kørt kul på Robin, så kører han os midt over. Han sidder og stræk mange, så ikke. Spørgsmålet er, om Sonny overhovedet har kørt mod ham i 2023. Så kører jeg med. Og lege med, at vi skal få et bridge på et gratis hjul, må man gerne køre med. Nu skal vi bare bakke af. Juri, René, tak for likes. Velkommen til. Good up to DZR. Og Robin. Bjerring, du sidder bare på Hvidstens hjul. Helt tæt. Så hvis han begynder at køre, så kører du med. Ej, ej, kaptajn. Føringer, I tager. Det er vildt nok. Andersen kører. Andersen. Eller. Ja, eller hvad? Han vil i hvert fald have en fejl. Han kører 6. Med ham, Jessen. Jessen er hans hjul. Jessen er ham. Jessen kører med. Jessen kører med. Kom. Så hele feltet, der kører. Ja, nu stopper igen.
Jessen, du bliver bare på Robin. Jeg er en kvindsten stadig. Robin, er det Andersen? Ja. Andersen. Andersen. SRT. Ham svensker. Yes. Jeg glemte farve trøje, han kørte i. Grøn. Ham lyserød med franskmaskinen. Ja, det var der. Jeg lærer de makker med ind i dem. Jeg kører med stykker. Hala. Hala. Hvor langt er de foran? I har 14. 15. Hala Humphreys dig. Han lukker den ikke. Oh, tak for lakke. Darren, velkommen til. Kim Hansen. Hej, drenge. Right on, boys. Så er der sgu stjerner. Ja, da. Tak for dem. Tak for, at I støtter stream. Er de gode. For Morten. Tak for dem. Sejste sekunder, Heining. Og Humphreys der er videre i Roma Amager den linje. Sige navnet Humphrey. Jeg er spændt på at se, hvor meget de har, når vi er færdige med at køre ned igen. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg har, Andreas. Et eller andet sted har jeg nok. Men jeg har lagt et billede op i min pancake. Egentlig er det bare en rodet garage. Og en green screen. En satans masse skærme. En garage uden bil. Ja. Ja. Jeg har kun cykler. Det der, det er i streaming studie, Claus. Det er ikke en garage. Jo, det er lige nu. Det er bare en garage. Husk, vi kan super talk her. Hvis vi prøver op, kommer op i far. Det ved man aldrig med det felt her. Det er ingen skide. Status 22,5 km, kørt 45,8 hjem. Smider Nim i the break. Kører ind på bakken for 3 gange. Ud af 7. Og Humphrey er lagt tilbage. Nim smider op 20 sekunder. Og kom Vibeck. Det er også i hurtigste. Det er Andersen, der kører med. Andersen, Jule med. Kom, drenge. Åh, det kommer til at gå ondt. Den gjorde næst, den der regal da. Helt vildt. Det var vildt, de lukkede den der. Fuck you. De er godt kørende. Oh,
10 sekunder her. Vi firer i front. Ja, men... Skal vi overveje, vi skal lukke den der. Vi skal overveje, vi skal lukke den der, tror jeg. Hvad er den nødstil, når I kører nu? Bare så længe jeg nemlig op, så... Ja, nu kører det igen. For helvede. Hele feltet er med på den der. Nedsten fortsætter. Åh, vi smadrer den ned bagved. Jeg har brug for en pause. Hey, jeg kræfter mig også. Kom nu, Hans. Han får en af hans lap. Det var Klein. Ja, yeah. Ja, Chris. Oh. Hvorfor er du ikke med, Chris, her? Hold nu, Chris. Den syvende fejlige. Var det Anders? Kom igen, Hans. Kom du med? Nej. Nej, nej. Jo, skal vi sige. Ja, desværre. Oj, der røg mange den her gang. Ja, hvor mange er vi tilbage? 26 af. 26 mand tilbage. Nu er 53. Det er halv. Ja, halveret. Hold mig også køre stærkt. Det angreb der, det var godt nok led. Hold jeg håber virkelig, det kostede den tændstikker. Det har kostet altså, en hel regnskov. Ja, det gjorde det. Andersen der, eller Robin, eller hvad jeg kalder ham, han var da. Det var helt vanvittigt, det han gjorde, da han kørte hen over bakken. Jeg har aldrig set noget lignende. Jamen, han kan køre jo... Ham der, han kan køre solen sort. Han har 16 watt bekendt. Han kan køre 1315 sekunder. 1300 watt, mine damer her. Det er flot. Det er sgu flot, ja. 16 watt per kilo. 15 sekunder. Han kan ikke gøre det for evigt, men han kan godt gøre det flere gange. Og han har så en FTP på 3,99. Ja, 4,29. Eller sådan noget. Og hashtag family life, Chris. Jeg tror, Andersen kører igen. Ja. Hvem har hans hjul? Kom nu vågne, drenge. Der var vi taktisk kloge. Ja. Det var en af dem der. Eller heldig. Hytter, Nim, du sidder på Robinson. Jessen over på Hvidesten. Nej, Bjerring over på Hvidesten. Ja, hvad hedder ham? Den sidste, der kørte smed. Ja, han kører nu. Han kører med.
Ja, kom med. Sådan, drenge. Ja, det er så smukt at se, I bare dækker med. Det er lækkert. Jeg bakker af, jeg bakker af. Bare før, bare før. Ja, Claus, du dækker målstregen, ikke også? Ja, jo. Det gør jeg altid. Jeg sidder max. Altså, jeg kører helt på pumper her. Det er fandme godt nok vildt. Det er fandme god træning. Ja, det er nemlig rigtig vej, ellers den skal være det. Det må vi håbe. Fandme vedløb. Andersen eller Robin Jylland, der skal til at køre igen. Ah, han sidder hernede med mig nu. Hvis I har, så er det nu, vi skal begynde at være på forkant med det. Hele det værre foran, det er smukt. Ja. Det koster jo. Ja, ja, men visuelt. Smid. Kør. Hvidsten med. Ej, jeg sidder efter over. Fuck. Stop en kør. Lige Jon, Thomas, Anders og Heidi, velkommen til. Uha. Det er altså de hårde boys, der er på tur. Det er det eneste lille højdemeter, der bliver kørt på. Tak for lige, René, velkommen til. Vi skal tvinge de andre til at lukke de huller der. Du er en rockstjerne, Nim. Bare kør! Like Christian, velkommen til. Mads har også meldt sin ankomst. Vil jeg give streamet like, vi andre går ned i bunden. Klik med jeres venner og send Mads stjerner. Støtter mig, støtter streamen. Og det giver diamanter i benen.
komme. Han har allerede ondt i benene. Han er ikke engang med. Elleve sekunder har han Nim. Sådan, Nim. Han taber det hele på bakken. Ja, men det er god træning. Jeg så de andre lige lukker den. Ja, det er også en god taktik til at spare kræfter på bakken. Yes, Ringstrøm. He goes hard as fuck. As always. Der er helt sikkert nogen, der rykker på bakken den her gang ind. Altså en stor fløj måske. Jeg er ret sikker på, at Andersen rykker igen. Han er fandme svær at svare igen på. Ja. Det er fuldstændig umuligt. Om han kommer op der alene, så har han jo hurtigt lukket igen. Ja, hvis han lukker til Nima alene, så det er det jo bare sådan fuldt. Er du stadig med, Niels? Ja, det er han. Ja, så har vi lige fokus. Du skal ikke føre den over. Det er bare tid på hjulet. Det er helst det 3. eller 4. bedste hjul. KST Pønser. Vibeck kører igen. Robinson. Robin sidder over. Et punch, vi har. Jul kører med. Ja, der er ikke Claus, der er ved at dø. Ja. Eller er det Nim? Og Nim. Kom så. Nej. Kom nu. Kom så. Åh, fanden. Kom så, kom så. Jeg har fået hængende hår. Det er så close one. Vi er stoppet med at køre, Niels. Skal du godt komme op? Vi er halvvejs. Næsten. Er Nim sammen med dem foran, eller er han yderligere foran? Ja, nej, Nim er sammen med... Det er op til KST at lukke det der, ikke også? Ja, hvis den kører.
Vi er en med. Godt, Bjerg. Det kan jeg ikke. Sådan nok. Hold øje med Robin. Robin sidder hernede. Jeg har mistet den her. Er I tre på hånd? Det er den perfekte konstellation. Bare ikke for Robin. Havde det været Pack Dynamics 4, så havde den holdt hjemme den der udbrud der. Jamen ikke sagt, I ikke kan. Det kan I godt. Men havde det været det, så var I kørt. Men hvem skal lukke det, Claus? Jamen vi har nemt det op, så vi skal ikke lukke noget som helst. Nej, jeg siger, hvem skal lukke det? Fordi hvis vi kigger i feltet, så er det KTS, os og så det sidste hold. Halvdelen. Ja. Mere end halvdelen. Ja, ja. Det er det. Det er sådan, der sidder to mand hernede. Der er ikke nogen deroppe. Ja. Nej, lige præcis. Det er op til DCDR eller Robin og så nogle af de andre løsgængere der. Løsgængere. Ja, og ellers, vi skal bare bakke af. Hangarounds. Tak, Nip. Prospects. Hvor ikke Robin kigger på målbakken. Jeg tror ikke, han kan lukke op til os. Han kan ikke lukke 13 sekunder, det tror jeg simpelthen ikke på. Det kommer hvert fald til, ja. At under 10 kan han godt. Men det er også psykisk hårdt, når man ikke kan se jer. Det tager jo nok 6 sekunder på nedkørslen, ikke? Så er det pludselig kun 7 op eller sådan noget. Jamen, hvem skal... Hvad laver Vibeck? Ja, jeg lover dig. Jamen, det er lydstændigt. Det er lydstændigt. Skal vi tage, om han skal holde til fucking jul? Jeg synes, da jeg så i udbrud der for uger siden med Tony og Lydsten, der var der ikke meget samarbejde ude i fronten. Jeg har da heller ikke græsset, men jeg tager også alene. Jamen, jeg har 2 minutter. Jeg har fået 2 sekunder. Ja, Kasper. Vi er med i udbrud igen. Jeg sidder sammen med de hårde drenge, Vibeck og Hvidsten. Så... den perfekte form. Et udbrud. Kom nu, Nimme. Nu skal I lade være med at mukke, hvis den der skal holde hjem. I kan godt. Nu skal I bare tage deres føringer der. Jeg tror, det er så der begynder at jagte lidt nu. Ja, vi kan ikke alene. Det der, det er tre meget stærke gutter, der sidder foran. Han kan ikke så længe, han sidder med og laver 4-9 watt føringer, det kan han ikke. Nu kom der hul. Nu er det 14 sekunder. 15 sekunder. Ja. 25.
det rigtigt, Bjørn? Bare markere dem. Nemlig rigtigt. Sådan. Stærkt kørt hernede bagved os. Så skal vi bare sidde på alt. Med rigtig hjælp. Hvis det er en. Ikke tage en eneste føring der. Jessen. Jamen rigtig kvist. Der er knald på. En lille gruppe er kommet afsted. Med Jessen, Andersen og Jul. Tak, Valgren. Velkommen til. Robin kommer, Robin kommer! Fuck, shit. Au. Nej. Jeg kommer heller ikke med nu. Nej, kan jeg ikke. Nej. Skal det godt nok gå i stå der. Gør den også. Kom så, Niels. Der er kommet. Mega stærkt. Det kan jeg godt lide. Sådan, Niels. Jeg kommer altså ikke med overbanken, jeg skal på den kørsel der. Altså, vi kan være, vi er heldige. Det er stille og roligt. Tror du på det? Nej, det ved jeg ikke. Man springer føringen over i Swift ved at holde op med at træde. Eller træde mindre end ham bagved. Så overtager han ligesom føringsarbejde. Stærk, Niels! Der er mere i at gå ind på bakkerne med svung, Julius, men selvfølgelig, når de angriber, som de gør, så har du ret. Jeg håber næste gang, at du bliver kvist derude. Den her gang, tror jeg. Ja, den er rigtig lille. Mine ben.
Jeg må I bare køre fra Hvidsten, hvis han ikke vil køre. Ja. Jeg får 50 minutter. Ja, det er jeg kan godt mærke, at den fra i går. Ja, hvis I undrer over, at jeg sidder og snakker med nogle andre mennesker, så er det fordi, at Kasper følger med på Twitch, Julius følger med på YouTube, det kan I andre også gøre. KMI Cykling, Facebook, YouTube, Twitch. Velkommen til Andreas. Har du set dig tilbage, min ven? Skal vi hedde os selv? Ej! Jeg giver op. Robin kører. Kom så! Ej, det kan jeg slet ikke. Prøv at høre, det er psykisk tortur, det der. Jeg ryger af. Sonne, kom med! For helvede, mand. Så er vi højt fremkaldende. Hvor er det ved? Så kæft, han lukker, mand. Han kan se jer nu. Han kommer op til jer. Sidder her. 5 sekunder ned til fælde her nu. Det er så psykisk for orden, at man bare kan se, at han åbner. Og bare holder 10-11 watt kilo. Og han er op der nu. Hvor det er vanvittigt. Kæft, han er stærk, mand. Lige sådan 20 sekunder i snuptag. Ja, vildt nok. Ja, du har ret, Kasper. Der er langt hjemme alene. 25 kilometer. Now what? Robberne er også på... Puls 180. Det er rigtig set, Mads. Han er fraset mand. Robin, han er 0,000001. Ja, Mim, han ligger og hører sig på 157. Godt. Ja, men det er højt for mig. Det er også lidt nok lige at kunne syge folk med at ligge med 157 i udbrud. Vi kigger på det, tror jeg. Hvidsten også på 156. Vibæk på 175. Andersson stadig på 178. Feltet har 8 sekunder op til jer. Det skal være enighed om. Det bliver der ikke så længe man har Robin med, fordi ham er der ingen der gider have med som mål. Jo. Det er, man hører min stream. Kvistgaard lukker. Eller forsøger. Ja. Kom så, Niels, op til mig. Det kan jeg ikke, Bjørn. Det er fandme også vanvittigt hårdt, det der. Det er imponerende, I kan se der. Respekt, dreng. Respekt. Endnu mere respekt for Nim, der bare kører gang på gang. Overvej lige, hvor stærk Hvidsten er. Nim. Og Vibeke er. Altså, der er også svært at udsolge, der. Må man da godt sige højt, må man ikke høre? Jo, jo. Du står kun 22 hjem, 23 hjem. Jamen lidt af en status quo. Så skal vi have kontra med dem, der er stærkest. Hvidsten kører her. Ja, Hvidsten kører bare.
der er helt stillestand heroppe. Det er lige før, jeg kan komme tilbage. Nu er jeg over et minut efter. Tak for dig, Peter. Velkommen til. I 24 mand. Nu er 53 tilbage. Det er en meget decimeret frontgruppe. Det er kun 20 mand foran. 20 mand foran? Op for helvede. Så bliver der smidt nogle stykker der. Ja, du har også røget, Bjerg. Det var ikke mere. Ja, jeg røg som jeg sidste hen over toppen. Der var simpelthen ikke mere. Jeg ligger nummer 20, så du har været 19 mand i forreste gruppe. 19 mand tilbage. Ja, bare 3 meter der hen over toppen. Det kan bare ødelægge en. Psykisk ramt der. Da Robin bare åbner. Du gav op inden bakken startede. Ja, det havde jeg faktisk. Det vil sige mine kramper i for- og baglår og læg. Og skinneben. Der har jeg aldrig haft kramper før. Jeg troede, du havde haft det tilbage. Det kan ja, du har ret. Jeg skulle bare køre på ballemuskler. Piriformis skulle have arbejdet noget mere. Nu kan vi jo sidde her. Du kører Robin bare igen, mand. Jul er med. Hvem har vi med? Ikke nogen? Nim. Nim er med. Nim er med. Og Jessen. Sådan, mand. Der er så få tilbage nu, og så få angreb tilbage, hvor folk vil køre med, at det er nu, at den holder. En af dem. Ja, Kasper, der er altid folk, der rekrutterer til TTT. Dennis Bikegrinders har deres Gareth Payne, whatever, Chasers, tror jeg det hedder, og så videre. Der kører hver torsdag. Ja, de kører i dag, har jeg set hen på Discorden. Fang Mads Bastholm inde i på Danish Bike Riders Facebook-gruppe, og så skal han nok guide dig videre. Det er jeg sikker på. Med er et lille fremsted her. Hvidsten med også nu. Ja. Det er det rigtige jul, det her, Nim. Ej, det var fandme heldig. Jeg tager skrue igen. Kontra. Han ridder mig af. Sonne. Ja, der røg sgu en mere. Sonne. Må give op. Andersson hænger. Nede bagved sammen med Hvidsten. Det er ganske betydende med, at de er trætte, men... Hvad fanden bliver jeg hentet af Klein? Når han kører for mig. Der er bare folk over hele ruten, mand. Det er jo vanvittigt løb, det her. Kan I mærke det? Trefinalen starter nu. Kommer målbakken. Der kommer en god professor med flaps. Hvad sidder du i den? Si. Ej, jeg glæder mig allerede. Andersson kører. Det er ufatteligt, mand. Ah, det var et skinringer. Jo, men han holder den der. Han ligger den lige på 7,4.
Kør bare. Jessen er med. Sådan, Jessen er med. Finale Jessen, som vi kalder ham. Kæft, det er stærkt. Bare bliv på hans hjul. Du kan se, jeg ikke måske. En lille gruppetto, den der, Hans. Ja, men den var større end din. Som man siger. Jamen, da I begyndte at drysse af, der var der på stykker af dem, der begyndte at sætte farten op, ligesom om de kunne se et eller andet. Petro, det betyder vest, der er også direkte oversat for italiensk lille gruppe. Petro. Hvem henter vi nu, Klein? Har du den her nem? Ja. I er vanvittige. Hæftige seje, mand. Det er hæftigt vejrløb, der bliver kørt i dag. Og vi er ikke engang færdige. Og han leverer ikke. Funk. Okay, jeg skal ikke huske Kasper. Men inde på Swift Insider kan man læse alt om det der. Swiftinsider.com. Når det, man kan få pladehjul? 42? Sådan noget. Ja, 42 for de gode, men jeg tror 38 for de dårlige. Okay. Jeg har. Ja, Sipne, det er 38, og så PT Swiss Arc, det er 42. Det kunne jeg godt huske noget alligevel. Og en troncykel skal du have kørt 50.000 højdemeter på den rigtige challenge for at få. Om pladehjul gør stor forskel under kørsel? Det kan du prøve at spørge Hans om. Til stede. Hans havde glemt at montere sin pladehjul på sin TT-cykel i går. Det gjorde Nas. Ja, så jeg kører på Swift Carbon 33 mm. Genialt. Hjul kører. Han har en forspring. Ja, det er for at undgå Robin sidder angreb lige med. Du må ikke komme op ind i forkøbet. Ja, under to omgange tilbage. Kun to gange på bakken. Kasper, du kan sagtens køre TT uden at have både TT-cykel og med de der pladehjul. Det er ikke noget problem. Man stiger alligevel ved at køre mange kilometer, mange challenges og mange XP-givende ting. Hvorfor skal han føre sådan ham den mar? Han gør det lidt tynd. Bare lad ham sive lidt væk. Ja. Ej, jeg har stive ben. Ja, lækkert. Prøv at høre, de andre har. Det kan simpelthen ikke passe. Der har kørt så hårdt.
Ja, hvis ikke de andre har stive ben, så ved jeg, så vi snakker. Men en ting kan man sige om samlet front. De er alle sammen med i den samlede klub. Sandbaggers United. Det er samme kontingent, de betaler. Her er der angreb. Årslev med sin første angreb. Du har fået fart i cykel, Niels. Der var bund i. Ja. Det var der. Jeg lader ham. Fuck dem. Jeg skal bare i mål uden af. Uden med kramper i nat. Det kan du svare dynen af. Ja. Han keder sig. Du har brugt sin energi på at hænge på felt i stedet. Kun 17 tilbage i feltet nu. Så har I hørt Morten Junkers Facebook-opslag. Jeg har forstået, at han cykler. Ja. Uheldig. Ja, hvad? Ja. Jeg har forstået, at både hans racer og hans mountainbike. Nej. Hjemme fra huset. Ja, det var en... Det er en Grizzly racer, tror jeg. Mini er en med. Claus, det er en gang sidste gang, vi skal op her. Nej.
Nå, har I kørt hinanden i stykker? Her foran, jul kommer, jul kommer. Ej, jeg må da også gå ind i den der. Nå, sorry Hans, jeg ser jo altid cyklen. Det er sgu også sjovere. Hjemme med den der, med den mulige luft, han har der. Så er de sgu ikke lade køre dem. Men de har heller ikke mere snart. Ja, der er tilbage 11 km. Foran. Der er lige mange seere faktisk her, sådan en torsdag aften. Rundet 60 live seere på tværs. På et tidspunkt lige nu ser vi 40 mand og kigger med foruden os. Det er nu lige et hæb i chatten. Og, de sidder inde i park og ser fodbold, og så ser de cykler på mobilen. Ja, det er ja, det. Selvfølgelig gør det. Det der fodbold, det kan I gemme tilbage efter. Det her, det sker. Finalen er altså i gang. 10 km hjem. Nielsen, han synes, det er et godt supplement til landskampen. Det synes jeg også. Nu begynder der altså at komme sekunder på. Jul og Nim. 8 sekunder. Det bliver hentet bagfra, Niels. Der er relativt langt ned til os, så ro på. Det bliver vi ikke, du. Jeg kan godt have et stykker her, der kører som om, at de tror, de kan hente der. På SD har selvfølgelig misset den, så de har sat Smed og Andersen frem med Hvidsten på hjulet. Nede i feltet ser det sådan her ud. Hvidsten. Så tager sig af føringerne. Og han har altså Andersen med. Kvistgaard dækker af. Endnu et hug. Så går den i stå igen. Hvorfor ligger der kvist for at få? Jamen, han dækkede bare af. Han bakkede af der igen. Og har Hvidsten. Ja, Hvidsten igen. Den får 0 watt. Drop out.
eller sådan noget, der. Men det er altså ikke hårde føringer, de tager nu. Det er sidste gang, I kører ind på den motherfucker lige om lidt. Hvidsten, Smed og Vibæk sidder allerbærest. 1, 2, 3 bærest i fældet. Som uger. Ej, tjul, er det fast. Jessen, du er bare klar. Nu kører Hvidsten frem. Med. Kom så. Han ikke. Han har ikke. Der er ikke sådan en rigtig punch i. Han hæver bare feltets fart med Smed på hjul. Han er færdig. Slipper igen. Han er færdig. Smed prøver. Det var et lille lead out til Smed. Andersen kører udenom. Men det er ren og skær. Snibboldeffekt. Han sidder op igen. Nej, han tager føringen. Stadigvæk 5 sekunder. For Nimo Hjul. Hvidsten igen. Er Jessen røget af, eller? Nej, han sidder der endnu. Jamen, der er lige til bakken. Se, hvad jeg har. Modtag. Det er fint, Kvistgaard. Han bare dækker med hele tiden. Det er super fint. Ej, Kvistgaard, han er fandme også vores bedste bud på. Jessen eller Bjerring, de der. Kun Jessen. Bjerring er sat. Og det sidste gang på Los Bacos del Muertos. Nimo Hjul har stadigvæk 5 sekunder. Jeg tror Robin nedlægger også nu. Hvor spænding, kan I mærke det? Vibæk angriber. Prøver igen med sit punch. Han får hul. Et lille hul. Kom, hold hans hjul. Så Jessen. Nim, skal bare med på hjul, så er du med igen. Seks mand har hul. Vibæk, Jessen, Hvidsten, Andersen, Andersson, Thompson. Vi sidder op foran. Den bliver lukket igen. Hvad? Hvem kører?
Hvidsten, selvfølgelig. Ej, den er lukket. Status quo. Hvidsten har et lille hul ud foran. Jessen skal tage en beslutning. Han sidder op. Han sidder op. Og kører fester, hvis du er her. Ja, Libæk lukker ham med Kvistgaard på hjul. Kvistgaard kører kontra. Kvistgaard kører. Kom så, Kvistgaard. Hey. Den skulle han bare køre på, den der. Der skal du bare tro på dig selv. Robin op til fronten. Så er der bred front. Hæftig finale det her, drenge. Der kørt. Otte mand tilbage. Det er otte hårde boys. Det er ikke mere end otte. Nu bliver jeg sat i tør shot. 15? Nå. Det er mit, der ikke kan tælle her. 15, ja. Hvor langt er det hjem? Der er 4 km hjem. 4,1 eller andet. 4,4. Vi har nedkørsel. Kontraen, og så er den flad ind til målbakken. Den kender vi alle sammen. Rigtig fucker. Har I Andersen med? Så har I tabt. Ja. Han ser bare stærk ud. Og velkommen til Alaksa Kalman. I hårde drenge synes også, det er sjovt at tage B-løb. Velkommen til. Der bliver kørt vedløb, uanset om det er A, B, C eller D. Og ja, ja, jeg er sat. Jeg er stadigvæk Nimmer Jessen tilbage. Og Kvistgaard. Ikke ejer at forglemme, så der sidder tre DBR-ryttere. Der sidder faktisk fire, ja. Han der er fire. Arne. Nå ja, og sidder han der også? Ja. Så fra salen. Ja, det gør han sgu. Det vil vi heller ikke glemme. Dennis. Og sådan altså en hård dreng, 98 kilo. 98 kilo. Sidder der nu. Er det ikke Nick Nørgaard også med her, ikke? Jo, Nick sidder der også. Nørby. Men han er ikke i DBR-tøj i dag, han er i... Ja, han er i mange. Nej, det er... Tak for tøj, eller hvad? Nu vil vi lige have en snak med ham om. Nu gælder det. Los finales. Er der nogen, der åbner? Eller er det en masse sprint? Hvad tror I derude? Jeg har kørt hammer hårdt hele aftenen. Rigtig, rigtig hårdt. Så er der angreb. Vibeck åbner finalen. Eller det gør Rasmussen faktisk, men Vibeck kører efter med hjul. Sidder lige nakken af ham. Kvistgaard forsøger at åbne op. Tror hullet til Andersen faktisk. Andersen må selv lukke den der ind. Stærkt kørt, mand. Nørby, han er på træ. Jessen har sat sig i front nu. Lavet en svung smed kører efter.
Ved jeg næsten med ham. Vibeke kigger igen. Jul kan ikke svare, men det kan Nim. Andersson med på julen. Nim Kvist går lige i nakken af Andersson. Han sidder lige i jul på ham. For helvede. Nu er det vildt. Nu bliver der kørt. Det er Cowboy Indianer. Sådan. Nu bliver sat op igen. Tak, vi skal. Helvede, hvor skal han køre på dem der? Rasmussen kommer. Han sidder op. Hvor langt har igen? 1.000 meter! Kan man stole på det? Ja, det ved jeg ikke. Hvad er det med spurten igen? Det er oppe af bakken, op mod målbanneret. Hvor langt ud skal man åbne? Ja. Så kort som muligt. Ja, der kommer Vibeke eller Jul. Vibeke! Fiskår kører med. Andersson. Nu kan vi se målbanerne op for oven på minimappen. Vi vil køre en rigtig hård. Hold kæft, mand! En dinger! Den holder hjem! Og ham skal jeg køre imod ude på landvejen. Det er for vildt. Ej, det er hurtigt at se så. Jeg kan se. Ej, den er ikke helt hjemme endnu. Andersson åbner nu. Og nu kigger han op på 10 hvert kilo igen. Nu kan vi se målstregen. Der kører han ind. Kommer Andersson. Årslev. Thomsen, Steve, Jessen, Kvistgaard. Kæft, det er angrebet. Det er angrebet lige på det rigtige tidspunkt med de rigtige hvert kilo. Ej, det var fandme flot. Ej, det er fandme flot, Vibe. Stærkt, mand. Kudo. Det må man sige. Prøv, I skulle ikke nok være til så mange der. Nej. Det er sgu ikke, jeg kunne gøre mere for det. Nej, det er det. Men jeg prøver. Fedt løb. Hårdt kørt. Ej, det var mega fedt. Forstår vi, at vi er endnu steg igen i dag. Puha. Og hvad var den? Var den 7 minutter over 9? Det tror jeg, ja, det var 7 minutter! Ej, det er for vildt, mand. Det opdagede Stefan også lige i chatten. 21.08, tror jeg højst nu er. Jo. Thank you for watching, Julius. Welcome. Ja, det var fedt race, Alexander. Det var pandevildt. Kæft gutterne, de kan køre ved løb. Ja, Jul siger tak for kampen. Selv tak, Jul. Den giver videre til gutterne. Jeg havde ikke mere i lortene i dag. Så det bliver... Solo Los Grupetos hjem. Fedt, I så med derude. Næste gang vi ses, det bliver søndag morgen. Jeg har lige noget seminar på arbejde, der skal overstås. Der er ingen fredagsløb i morgen. Men I er altid velkommen til at join søndag morgen kl. 7. Måske. Måske. Ja, ciao, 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 ciao. This one's for the obsessed. A training machine built for cyclists by cyclists. The goal: blur the line between virtual and reality. And this is the result. Kicker Bike. A complete training system designed to recreate what you experience on your outdoor bike. You're fit.
Your kit. Your set. Your rides. All built on everything we've learned since we launched our first revolutionary creation.